Jamen, Safe Zone hernede, det er for ikke bare mig, men de andre, det er jo et åndehul, hvor man kommer ud og mødes og er sammen med ligesindede andre veteraner. Det er et rigtig dejligt sted at komme hen, hvor folk de forstår. Behøver ikke at sige så meget. Jamen for mig og hvad jeg hører fra de andre angående skydning, det er nogle velkendte bevægelser, handleting, som man har i baggrunden, med fra sin baggrund. Jamen det giver jo noget aflad for, hvad man enten går og bygger op eller tumler med. Det er velkendt. Det kan være udfordrende for nogen med skudafgang og andet. Men det er jo et område, hvor vi ved, det vil ske. Vi er forberedt, så det ikke er ligesom fyrværkeri en nytårsaften eller andet. Det her samvær, det her kammeratskab, det er det nærmeste, du kommer korpsånden og igen livet og sammenholdet fra forsvaret. Man går og er lidt alene om det, når du forlader forsvaret i sig selv. Man er enig om legen, man er enig om jargonen. Det er her, vi alle er fælles om at passe på hinanden. Være der for hinanden. Det er jo så godt nok kun 30% af tiden herude, vi skyder. Resten er hyggelig samvær, kaffe, røverhistorier. Lidt grillpølser og sådan lidt. Så det er simpelthen et åndehul, hvor ligesindede børn de leger.